Hej og velkommen til endnu en omgang små træer. Den her, den er gået i stå med at gro, fordi at jorden er blevet stenhård. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket, men den er stenhård, så jeg skal lige undersøge grunden til, hvorfor den er så hård. Det er så stopper træet fuldstændig med at vokse, det duer jo ikke. Og man kan jo se, at det er ikke fordi, at rødderne er fuldstændig vilde. Så jeg ved ikke lige, hvorfor jorden er blevet hård, men det var den. Så nu skal den have en ny omgang jord, større pot. Så gror træet også bedre. Får det lidt ny jord. Smule gødning ned i jorden, så er der grobund for et større træ, så det er det, vi prøver på her. Så skiller vi lige, så fandt jeg et gammelt net. Jeg ved ikke lige, hvorfor det net er der. Det må være siddet der helt tilbage fra allerførst pot. Men nu er det i hvert fald væk, så det ikke signerer noget. Og rødderne er jo stadig. De er ikke så kæmpe, synes jeg. Jorden tyder på, at det var helt groet til med rødder nede i, men det var slet ikke tilfældet her, så jeg ved ikke, hvorfor jorden er, det kan jeg simpelthen ikke svare på. Men nu fik den nye jord. Det skal nok hjælpe på dens mulighed for at blive tykkere stamme og større træ. Jeg stiller de her ud om vinteren, har jeg dem inde. Om sommeren kommer de ud og står udenfor, så de får sol. Så stiller jeg dem så i halvskygge, så de ikke kommer direkte i solen om sommeren. Så bliver de bare brændt af. Det vil være lidt synd. Jeg har to modertræer, som jeg trækker fra, som jeg tager stiklinger fra, og ellers har jeg kun to af de her hjemmegroede. Så har jeg fire stiklinger, der er kommet frem, og dem skal jeg så sælge på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om det bliver i år eller næste år, og se, hvor meget gro der er i dem. Så skal jeg lige rette lidt på tråden, for jeg synes, det var lidt, der var ligesom to top på, og det duer ikke. Det forvirrer bare træet, ligesom det forvirrer os andre. Så det blev lige, tråden er heldigvis ikke groet ind nogen steder, så den skal ikke skiftes på det her træ. Men der sidder nogle blade, der blive til grene, som ikke sidder de rigtige steder, som jeg vil have dem i hvert fald, så dem klipper vi lige fra. Ja, nu har jeg fat i det alligevel, så. Og da den står jo indenfor, så er det ikke det største problem med, ja, den klip bladet af. De her figus, de er også rigtig gode til at hele sårene, fordi de har sådan noget næsten gummi saft, der kommer ud fra, så og jeg har hørt, det skulle være meget giftigt, så det skal man ikke lige drikke. Men lidt sten til at holde den, og så er den ved at være færdig, og skal jeg tak, fordi I kigge. Like and subscribe.